Her kan du se, hvordan du redigerer din personlige profil og hvordan du uploader et billede. For at komme til din personlige profil, klikker du her i menuen til venstre. Og her klikker du under personlige indstillinger. Her kan du se alle oplysninger, der er gemt på dig. Du scroller lidt ned på siden og klikker her på punktet brugerbillede. Du scroller igen ned på siden og klikker her på tilføj. Du skal nu angive, hvor dit billede ligger. Prøv at tjekke, at upload din fil her i menuen til venstre er markeret. Så klikker du på gennemse. Her kan du klikke på billeder og alt efter, hvor dit billede ligger. Jeg vælger en koalabjørn her. Klik på åben. Som du kan du se billedets navn her. Og så klikker du på upload denne fil. Du scroller igen ned på siden og klikker på opdater profil. På din profil er nu altid billedet synligt, og deltagerne kan også se det i deltageroversigten.